vänstra sidan. Via Manola. Mitropoulos. Mitropoulos i luften. Og det er Rikard Foran. Et elegant hovedstød. Med 1-0 i formålet her. Der står John Helst til højre, og der står Heinze her, kan ikke nå op. Se hvor højt han kommer i luften. Og helt op under over. Godt gået af John Jensen her. Ellers havde der været sejt her inde på midten. Der kommer Flemming på østen. Og udligner fra Danmark. Et herligt gennembrud i venstre side af John Jensen. Nede i det danske mål. Det er nemlig godt set af John Jensen her, der ser flere spillere offside, frister sig fri af grækernes nummer 4, Manolas, og så Flemming Poulsen. Sikker scoring, 1-1. Herligt tidspunkt her, bare 10 minutter ind i anden halvleg. God, flad aflevering, der kommer Flemming Poulsen stormende, målet fri. Der går han selv, John Jensen. Vælger at lade være med at aflevere, fordi Heinze var inde i en offside-position.